Velkommen til denne video. Det her det er simpelthen en reklame for Kims. Og det er fordi i dag, der skal vi simpelthen lave noget mega, mega crazy. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi skal lave. Jeg kan høre akustikken. Men i hvert fald, jeg har bare fået at vide, at jeg skal møde hos Play, og så skal vi bare lave noget sindssygt. Det bliver mega grineren. Jeg glæder mig. Hej, Play. Som vi kan se, så er det lidt tom på kontor i dag. Er der nogen, der ved, hvad jeg skal med det der Kims noget? Spise chips. Nå, skal jeg bare spise chips, okay? Hej piger! Jeg håber, pigerne ved, hvad jeg skal. Der er legnet op til dig. Der er masser af chips der. Skal jeg bare spise chips? Havsalt. Og osterkugler. De er gode. Ja, chips. Skal jeg bare... Bare have det lækkert. Jamen så, velkommen til dag. I dag der skal vi frode chips. Det er jo grineren. Og det er lækkert med chips. Skal jeg have lidt? Chips. Prøv med dild. Det var god. De er jo alle sammen gode. Jeg elsker chips. Hvad er det, Tobi? Skal du have chips? Chips. Hvor fanden har du derfra? Kan du have det? Du har hørt, der er sådan en mand, der render rundt og leder efter dig. Elefant, hue og iklædt i sovs. Der er mand, der leder efter mig i elefant hue. Ja, chips, chips også. Jamen er det til videoen, han skal med, eller? Jeg tror, vi skal smide de her chips væk. Hvorfor? De siger, at man går med elefant hue. Så vi holde på hjælp, der er sket. Mener du det? Ja, okay. Splay, woo! Check this out. Hello, drenge, god guld. Hvad siger I så? Albert, jeg går ikke kun guld. Ja, det er jo... Albert, det er fucking ham. Hvad mener du, mand? Tobi! Lad være med det! What? Hvad fuck mener du, mand? Okay, what? Tobi! Jeg har hørt det. Han er efter dig. Jamen, hvad ved han? Du skal lige klippe mit skrig ud. Hvorfor? Det er jo pinligt. Tobi, det er jer, der laver en eller anden joke med mig. Fuck det, nej. What? Er det Anton eller sådan noget? Tobi! Fuck! What? Hjælp! Hjælp! Bro, lad være! Jeg vil ikke lade være, Anton, hvis det er dig. Lad være nu! Lad være! Lad lige være! Nej, Anton, hvem er det? Lad være! Lad være! Lad være, siger jeg! Lad være! Vil du ikke gerne slippe mig nu? Stop. Hvad skal jeg? Dag med dig. Vi skal jo lave en reklameting her for en ny duftserie. Så skal jeg lave reklame? Jeg forstår det ikke. Jeg skal lave reklame for dig. Ja, du skal lave en reklame her. Ved du hvad? Filmer du nu? Ja, det er dig, der skriver til mig og spørger, at jeg laver reklame. Ja, men det er da udmærket. Du tager det kamera der, og du sætter det ned, så går vi i gang med det. Ja, og vi har jo brug for noget... Du er sådan en YouTuber, er du ikke? Ja. Sæt dig herover, du, så snakker vi om det. Jamen, det er dig, der er direktør, eller hvad? Det er mig, der er direktør for det hele. Du skal jo repræsentere de unge, du kommer noget indslag. Jamen, hvorfor skal jeg så have længere på? Jamen, nu skal vi være sikre på, at du ikke løber nogen steder. Løber hvor? Jeg løber væk, og vi filmer jo nu. Er der nogle spørgsmål, du vil spørge mig om? Nej. Det er der ikke. Jamen, jeg forstår det ikke helt. Hvorfor skal jeg så have linker på at være her? Det er det, jeg skal være sikker på, at du sidder her. Hvad vil du spørge om? Jamen, så lad os lave noget indhold. Ja, altså. Tak. Ja, rolig. Jamen, så har jeg et spørgsmål, Jørgen. Hvorfor hedder det Kims, når du hedder Jørgen, og du er direktør? Jamen, Kims, det var bare noget, vi fandt på. Det står for kartofler i mange skiver. Vi bruger ordene K-I-M-S. Kan indbringe mange skrejser. Det er sjovt, ikke? Ja, okay. Kan vi lige komme på ordentlig talefod? Ja. Giv mig lige high five. Ja, tak. Hvordan går det med dig, Ulla? Ulla? Ja, Ulla! Det går fint. Hun er... Nå, hvor gammel er hun? Har du hørt den? Ja. Ulla! Ja, jeg kan godt lide Ulla. Skal vi danse lidt på den, så sætter vi Ulla på her. Åh, oh, min Ulla, vil du ikke nok være min? Det kan du godt lide! Ja. Og det kontor her, det ser sgu da fedt ud. Det er godt nok. Jeg går bare lige herover, Jørgen. Ja, rolig. Billedet Jørgen, det kontor. Men du vil have, jeg skal reklamere for jer. Skal du ikke frisk ind i det her? Så laver vi en aftale om, så er det noget med, så får jeg lidt chips hjem. Alle de chips, du vil have. Godt, ja. Jørgen, det kan jeg lige høre. De er godt nok ikke datomærket, dem du får. Men så er det jo den der Albert-dans. Jeg kan altså lave noget bedre Jørgen-dans. Må jeg se? Kan nej, du må ikke. Ja. Lav lige Jørgen-dansen, kom så. Ja, det er i orden. Okay, ja, respekt. Det er fedt, det der. Det er faktisk fedt. Jeg kan godt lide Jørgen. Tak for det, da. Jeg har begyndt at synes noget om dig. Jeg kan godt lide. Så sig til dine venner derude, at de kan hoppe over på Kims YouTube-kanal. Du har også lavet en YouTube-kanal? Ja. Hvis jeg siger det, så slipper du mig fri, eller? Ja, det snakker vi om, så. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt med linker og sådan noget, men det er sådan, de gør også Kims. Det er Jørgen. Good old Jørgen. Jørgen-dans. Lav lige Jørgen-dansen. Kom, Jørgen.
Så hop over på Kims YouTube-kanal, hvor I kan følge meget mere med i alt det her, hvad der sker. Jeg forstår det ikke helt. Jeg skal lave lidt reklame for Kims nu. Kan I se det over? Eller, gør det? Det tror jeg da også. Det gør det, eller? Ja. Kan du ikke lige give mig nummer til hende Ulla der? Om jeg skal? Jeg siger, nej, jeg vil godt have det nummer. Ja. Jeg kan, ja. Får jeg det? Ja. Tak.